Vejle Boldklub ligger på andenpladsen i første division og jagter oprykningen til Superligaen. Forårspremiere i Næstved og ønskestart for gæsterne fra Vejle. Spillet rundt 20 sekunder, da Daniel Jørgensen værfer til bolden med hånden. Straffespark, og det omsætter Valentino Leje sikkert. Passerer Frederik Vang Larsen og 1-0 til gæsterne fra Vejle. Marit start for Næstved. Næstved, som ligger sidst i tabellen. Og det med flere nye navne i truppen, blandt dem Emmanuel Arke, der i efteråret tørnede ud i Superligaen for Lyngby. Sparker over mål. Ikke specielt mange chancer, dog en enkelt stor en af slagsen. Rune Ertås, nordmanden, er ikke helt klar over, hvor fri han er. Slutminutterne af første halvleg, hjørnespark fra Rynel. Og til slut Ertås, der skraber bolden forbi mål. Næstved sled og slæbte, og de fik udbytte. Daniel Jørgensen, manden der begik straffesparket i åbningssekunderne, er manden bag udligningen knap midtvejs i anden halvleg. Super frispark for Ronny Benson, og godt sted til værs af midterforsvaren med fortid i FC Nordsjælland. Og faktisk retfærdigt nok i forhold til spil og chancer, at Næstved fik udlignet. Vejle forsøgte nu at lægge spillet op på Næstveds halvdel, forsøgte at skrabe flere point med hjem til Nørreskoven, men Valentino Leijs afslutning i slutminutterne, det var faktisk det tætteste, som Vejle kom på at tage sejren. Og 1-1 altså for oprykningskandidaterne. Mads Gren kunne ikke være ubetinget tilfreds. Nej, ikke direkt. Det var ikke mange chancer i hele kampen åt något håll. Och jag hade förelsen också att ska Näsvä skåra mot oss så ska det vara på en dödboll, och det var precis det som skedde också. Men så som kampen utvecklades så hade vi lite svårt att ställa in oss på banan också. Det var ju det som vi skulle försöka spela lite längre bollar, men vi lyckades inte riktigt med det.